flot. Han er lidt træls, fordi han er ved at skifte kamp, så han er lidt brug i hovedet. Han er sikker på, at han ikke omgiver muskler. Det er helt fantastisk. Ja, jeg skal nu til at holde hende. Vil du holde hende? Den har været hen og vildt. Ja, den er nærmest ved at sluge din hånd, jo. Det er den med pelsen allersidst. Jeg bliver nok nødt til at prøve, fordi jeg ved ikke, hvordan man holder. Du skal bare holde den. Forestil dig, du er tre. Du skal stå som træ med det livstræet. Her. Se de øjne. Er jeg træ nok? Ja, og så skal du smile lidt. Du er sej. Du er jo Eva. Træk sej. Ja. Han skal egentlig bare føle sig tryg og varm, ikke? Se, nu, så slapper han egentlig af. Fordi du står med ham på den fordi måde, der. Fordi jeg giver ham varm, ikke? Han er jo lidt kold, fordi han ligger dernede i. Ja. Er han tryg? Må jeg tage den igen? Bare hold, giver dem varme, så er det jo, så er det jo ikke mad. Du sidder sådan, de også under dig, blusen. Hva? Det gør de. Hvad? Sidder de også sådan, kravler for lov og kravler under, når du er hjemme? Ja, så kravler de rundt ind i værelsen. Ej, hvad du siger, når man mad? Bare med. Jeg skal holde mindst, jeg skal til kroppen. Giver du noget varme? Det er altså lidt fascinerende. Det kan være. Jeg er ikke særlig vild med det. Det er fantastisk, at det er muskler. De skal jo bare da varme på, sådan den rigtig slænger sig rundt.